Ja, og jeg spiller Hovercraft. Yeah. Woo! Indiana Jones. Har du musiklerne? Ja. Jeg nakker det hele. Eller min rekord er mega lille. Du må se. Jeg nakker alle. Også busserne. Ja. Det er sjoveste øjeblik. Ja. Så får man alle tingene ned over sig. Det er sejt. Og så Jeg elsker at sprænge biler i luften. Og jeg fanger fisk. Og fiskene spiser mine fiskefrikadeller. Og fiskefrikadellerne svømmer sammen med fiskene. Hallo, Tilly, stille. Fiskefrikadeller. Hallo, Tilly, stille. Og de æder også mine fiskefrikadeller. Hvad? Tilly, Det stille. er verdens bedste sang. Nej. Jo, de æder mine fiskefrikadeller. Og de smager rigtig godt. Du har store deller. Han optager mig på YouTube. Det ødelagde lige så hele filmen. Hvorfor? Tak. Jamen, det filmer også. Seriøst? Allerede. Stop med det. Og det var